Hej og velkommen til den her video. Den her video, det er en get ready with me, fordi jeg skal til 60 års fødselsdag. Det her, det er bare det tøj og makeup, som jeg har valgt at tage på. Ikke noget specielt eller noget. Og som sagt, det her, det er et meget naturligt look, så vi dækker kun lige der, hvor det skal. Det måtte gerne kunne ses, det skulle bare ikke kunne se særlig, særlig godt igennem. Så tager vi en bronze på. Det er bare den her, som jeg plejer. Fra den er meget gammel. Jeg har mærket, så den kan fokusere. Det er bare de produkter, som jeg altid bruger. De er altid linket ned i beskrivelsen, hvis man falder over for noget. Eller sådan noget. Det, der kan linkes. Bronzer på for lige at fremhæve kindbenet lidt, og ikke noget vildt og voldsomt. Sådan lige at få lidt mere glød til huden. Sådan. Det er et meget hurtigt makeup look, altså når man skal noget. Nogle folk, de bruger kun det her til til hverdag, men ja. Lige den her gang, der gad jeg ikke lige gøre så meget ud af det. Fordi det er jo sommer, og der går jeg helst ikke for mig meget, så jeg kan få noget sol, fordi jeg får ikke så meget sol. Ja. Det er den her, som jeg plejer at bruge for NYX. Min go-to. Jeg tror, at det her, det er farven Chocolate. Det er det også. TBM02. Næste gang, der skal jeg måske lige have købt en, der er lidt lysere. Fordi jeg synes, når man farver den her op, når man sådan bygger den op, så, og jeg bruger ikke andet end den her, så kan det godt blive lidt mørkt nogle gange. Kommer an på, hvilken look man lige går efter.
tager vi lige en børste. Okay, igen. Det bliver lidt mørkt den her gang, men sådan går det jo bare nogle gange. Så tid til mascara, og det er jo bare lige hurtigt. Altså, jeg har ikke så meget tid til det. Så det er tidspresset. Det var egentlig faktisk det. Mangler lidt highlighter, og det er altså ikke noget på læberen eller ingenting. Altså, så rigtig lækkert, naturligt look, festlook-agtig. Til dem, der er til lidt mere, de kan jo altid bare putte noget øjentyg på en læbestift. Men det her, det er jo bare sådan en basic look-agtig. Lidt settingsfri. Jeg bruger den her for MAC. Jeg har bare den lille. Og det her skal jeg bare have en flætning. Ja. Så det er lidt svært at flette, når det er så kort. Lige strammer ordentligt til, så hvis man bliver rykket i håret, at det ikke falder ud. Så det her, det vil jeg lige gå ud og ordne med vand. Og så, altså det kommer til at se sådan her ud, når det er tør igen. Men bare lige for at få det væk. Det ser lidt underligt ud. Man kan jo godt, når man har sådan her hårlak på en tandbørste. Og så lige, så skal det nok blive sitten. Og nu har jeg glemt den tot her. Det var altså. Men det var faktisk alt for den her video. Jeg håber, I har fulgt med. Jeg har fulgt godt med. Det her, det sådan, kan jo være sommerlook-agtig. Ikke så meget fest over det. Men det var det, jeg havde på, eller har på til den her fødselsdagsfest. Ikke for meget, ikke for lidt. Bare sådan, ja, sådan mit normalt, næsten normalt look. Ja. Sådan en lille flætning med det korte hår. Og så i det næste klip, der kommer et resume af, hvad jeg har på. Nu kan I se, at jeg har den her fine, lette sommerbluse på. Nu kommer vi jo snart over i de tider, snart, hvor sommeren kommer.
Men tusind tak, fordi I så med i den her video. Husk at like og subscribe og følge med på de andre platforme, jeg har. Instagram og Snapchat og så videre. Og TikTok er også begyndt at bruge lidt. Hej hej.